Beat mig er mega godt. Ja, dig der. Ja, dig. Jeg tager til altid. Hvad så? Kan du sætte være med det? Det farver i lort. Hvad? Hvad? Ved din mor for godt, du har fået en dame? Ja, jeg har sgu... De ved sgu også, at jeg har slået op med min anden... Lad mig med ældste dig. Det er mig, for fanden, mand. Ja, Man skal aldrig nogensinde være en pige skal aldrig nogensinde være ældre. Goddag. Hallo? Hallo? Hej. Ja, det var bare fordi, det er herretrakten, den gad ikke at du. Også herretrakten, den gad ikke at du. Havetraktoren, den gad bare ikke at du, så vi tror, at der ikke er strøm på batteriet.